Altså, jeg tænker, at der skal være over de der 50. Det tænker jeg ikke behøver at betyde noget om, hvor rig man er, eller hvor mange penge man har. Hvis man er i top 30%. Jeg vil sætte den helt ned til top 40. Det er nok top 30. Du er faktisk blandt de 18,7% rigeste i verden. Vildt nok. På den ene side har jeg lyst til at starte med at sige, at jeg vil være forsigtig og så sige skyde i top 25 eller sådan et eller andet, men det er nok i virkeligheden væsentligt højere. At du er faktisk blandt de 4,8% rigeste i den her verden. Ja, 20-25%, det var meget, meget konservativt skudt her. Top 1. Nu kan jeg fortælle dig, at du er blandt de 1,1% rigeste i verden. Så er jeg jo fattigere, end jeg troede. Nej. Jeg vil nok sige 40. At du er blandt de 19% rigeste i den her verden. Hvad siger du til det? Det er vanvittigt at tænke på, for jeg føler kun lige, at jeg overlever hver måned. Man kan se, nu kommer jeg selv fra Vietnam af, og jeg ved jo, hvad deres månedsløn er. Så hvis man går direkte fra 1 krone til 1 krone, ikke, også, så ved jeg jo, at jeg ligger i top 50. Du er simpelthen blandt de 11,2% rigeste i verden. Det er jo en øjenåbner. Altså, det siger jo noget om, hvor pengene så er placeret hen blandt alle andre, der ligger under mig. Altså det er 89%, ikke? Så det overrasker mig ret meget.